1995. godina ostat će upamćena po tome što je danska vlada odlučila da bosansko-hercegovačkim građanima dodijeli permanentni boravak i na taj način normalizira život naših građana u Danskoj. Det vil sige, at vi nu befinder os i en ny situation. Što znači, mi smo sad, nalazimo se u sasvim novoj poziciji, sasvim novoj situaciji, hvor der ikke mere er tale om jer og vi, gde ne radi se više o vama i nama, men hvor der er tale om os. sad se radi o nama. Velkommen til Københavns Rådhus til den her mindehøjtidelighed for Birthe Weiss. Vi har haft meget kort tid til at få det op og stå. Det bosniske samfund skal have en stor tak for at henvende sig også til os i Socialdemokratiet for at markere den her begivenhed. Stort velkommen også selvfølgelig til Birthes familie, som jeg ved er her, til medlemmer af Folketinget, medlemmer af Københavns Borgermission, medlemmer af Socialdemokratiet og det bosniske samfund. Vi har et program, vi skal igennem, og vi har lukket de sidste gæster ind nu. Jeg vil gerne starte med at sige, at Birthe Weiss har selvfølgelig betydet meget for os i Socialdemokratiet, men særligt også for det bosniske miljø i Danmark, og derfor har det været vigtigt for os at lave noget sammen, fordi der har spillet en så stor rolle, som det har. Birthe har jo både med vanvidens vidner og med at være en humanistisk politiker, mens krigen stod på, markeret sig særligt, og har jeg lige fået at vide til det allersidste, kom i det bosniske miljø i Danmark, hvilket mange har sat stor pris på. Jeg vil derfor starte med at læse op af en vidneberetning fra sagen mod Ratko Mladic for nogle år siden, fordi at noget med at dokumentere de forbrydelser, som blev begået i Bosnien, har Birthe Weiss spillet en stor og afgørende rolle i. Det er fra sagen for nogle år siden med krigsforbryderdomstolen i Haag, og jeg læser Elvedin Pasic vidneudsagn op for dengang. Mit navn er Elvedin Pasic. Jeg var en lille dreng i maj 92. Der var Bajramfest i min landsby.
Rajani i Bosnien. Vi hyggede os, og vi fejrede det sammen. Næste dag angreb paramilitære serbiske styrker vores landsby med bomber og mortergranater. De indtog hurtigt landsbyen, og vi blev beordret til at stå på 3 rækker. Så råbte de, at vi skulle lægge os ned på maven i mudderet. Min far lå på min venstre side, og min onkel på min højre side. Efter lang tid råbte soldaterne, at alle børn og kvinder skulle rejse sig op og gå væk. Jeg ville ikke rejse mig, for jeg var så bange for at forlade min far. Men han hviskede til mig, rejs dig op. Jeg holdt hans hånd og sagde, nej, jeg går ingen steder uden dig. Men han blev ved med at sige, du skal rejse dig op. Rejs dig op, min søn, så overlever du. Siden dengang dukker min far op i min mareridt hver eneste dag. Nogle gange føler jeg, at jeg kan se ham helt tydeligt og kramme ham. Jeg savner min far. Lad mig finde min far. Jeg beder dem, lad mig finde min far. Vi nævner det i dag, fordi vi i dag mindes en kvinde, der valgte ikke at vende blikket væk, da mørket ramte Europa. Under krigen i Bosnien blev verden vidne til ufattelige lidelser. Massemord, byer, der blev totalt ødelagt, familier, der blev splittet, og mennesker, der blev gjort hjemløse og måtte flygte. Nogle af jer havnede i Danmark. Men midt i den tragedie var der også mennesker, der valgte at lytte, at forstå og handle. Birthe Weiss var en af dem. Hun var ikke bare en politiker. Hun var et menneske, der insisterede på, at de historier, som mange helst vil undgå at snakke om, skulle fortælles. Med bogen Vanviddets vidner gav hun stemme til de mange ufortalte historier fra krigens tid. Hun lod ikke lidelserne blive reduceret til tal og statistik, hverken i den offentlige debat eller i sit liv i politik. Hun bragte mennesker frem, stemmerne, smerterne, vidnesbyrdene. Hun viste os, at bag et hvert tal er der et liv, et navn, en familie og en historie. For mange bosnere i Danmark betød det noget dybt. At blive set, at blive hørt, at blive taget alvorligt. Hun var med til at sikre, at historierne ikke blev glemt i verden, og man ikke bare kunne sige, at det vidste vi ikke noget om. Birthe Weiss viste os, at medmenneskelighed er en styrke. I dag siger vi tak for humanismen. Tak for viljen til at give sin stemme til dem, der havde mistet alt. Tak for at stå på menneskets side, når det virkelig galt. Ære være minde om Birthe Weiss. Jeg vil gerne bede om, at I rejser op et minut. Tak skal I have. Jeg vil gerne give ordet til Arnel, som står lige her ved siden af mig, som fra det bosniske samfund, og som har været en stor støtte i forhold til det her arrangement, og som har været tidligere kasserer hos os i Socialdemokratiet i København og medlem af forretningsudvalget, og som altid har hjulpet os med vores kontakter som politikere i Bosnien-Hercegovina. Arnel, jeg ved, at du selv flygtede fra det belejrede Sarajevo med din søster, og din far blev tilbage, og med din mor, som også er her i dag. Og velkommen. Tak. Kære alle sammen, ærede gæster, venner, kollegaer og medborgere. Jeg vil nu læse en tekst op på vegne af det bosniske samfund i Danmark til minde om en, der ikke er blandt os i dag. Vi er samlet her i dag for at mindes og ære en helt særlig kvinde, Birthe Weiss. En kvinde, som gennem sit liv viste, hvad det vil sige at tage ansvar, ikke kun som politiker, men også som menneske. Birthe Weiss var en markant skikkelse i dansk politik gennem flere årtier. Som medlem af Folketinget og minister i forskellige regeringer, arbejdede hun med nogle af de mest centrale spørgsmål i vores samfund, fra forskning til sundhed med videre. Hun var en stærk stemme for fællesskab, for solidaritet og for et samfund, hvor ingen bliver ladt alene. Men det, der samler mange af os her i dag,
er ikke kun hendes politiske virke, det er hendes menneskelighed, det er hendes mod, og det er hendes handlinger i en tid, hvor verden blev sat på prøve. I 90'erne, under krigen i Bosnien, der på mange måder minder om det, vi i dag ser i Ukraine, blev 100.000 af mennesker fordrevet fra deres hjem. Det var en tid præget af lidelse, uretfærdighed og håbløshed. Men det var også en tid, hvor nogen valgte at handle. Birthe Weiss var en af dem. Som en del af den politiske ledelse i Danmark var hun med til at sikre, at vores land tog ansvar og åbnede sine døre for mennesker på flugt. Hun var med til at forme en politik, hvor humanitet ikke var en abstrakt idé, men en konkret handling. Tusindvis af bosniske flygtninge fandt sikkerhed i Danmark, og for os, der står her i dag, var det ikke bare en politisk beslutning. Det var en livline. Det var begyndelsen på et nyt liv, og jeg vil gerne gøre det personligt. Min egen familie, ligesom mange andre, kom jeg til med sorg, med usikkerhed og med ar fra krigen. Men vi blev mødt med værdighed, vi blev mødt med muligheder. Og bag disse muligheder stod mennesker som Birthe Weiss. Hun forstod, at integration ikke kun handler om systemer, men om mennesker. Hun arbejdede for, at vi ikke blot skulle være gæster, men en del af samfundet. Og hun fulgte ikke kun udviklingen på afstand, hun engagerede sig aktivt i Bosnien-Hercegovina. Hun besøgte landet, hun så ødelæggelserne, hun talte med mennesker, og hun arbejdede for genopbygning, for demokrati og for fred. Hun var med til at sætte fokus på krigens konsekvenser, ikke kun politisk, men også menneskeligt. Gennem sine tekster, sine bøger og sit engagement var hun med til at bevare fortællingen om det, der var sket, så det ikke blev glemt. Hun stod som en bro mellem Danmark og Bosnien. En bro bygget på gensidig respekt, viden og solidaritet, men det, der gør hendes indsats endnu mere bemærkelsesværdig, er, at hendes engagement ikke stoppede, da krigen sluttede. Tværtimod, så forblev hun en del af vores fællesskab. Hun forblev en del af vores liv, og gennem årene her i København og i Danmark var hun en fast støtte for det bosniske samfund sammen med sin mand Ove. Når vores foreninger arrangerede begivenheder, var hun der. Når vi markerede vigtige datoer, mindedes historien eller fejrede nationaldag, deltog hun. Hun lyttede, hun talte, hun var en del af os. Og hun gjorde det ikke af pligt, men af oprigtig interesse og engagement. For os var hun ikke en tidligere minister, hun var en ven, en allieret, en der aldrig glemte os og hvad vi havde været igennem. I en tid, hvor verden ofte bliver mere lukket og mere polariseret, stod Birthe Weiss som et eksempel på det modsatte. Hun viste, at solidaritet er en styrke, at ansvar ikke stopper ved grænser, og at politik kan og skal være menneskeligt. Vi har forsøgt at kvittere for alt dette ved at være blandt de bedst integrerede grupper i Danmark og bidrage til samfundet gennem et aktivt foreningsliv, beskæftigelse og uddannelse. Så kære Birthe, på vegne af det bosniske samfund i Danmark er hjertet tak. Tak for din indsats, tak for dit mod, tak for din varme og din vedholdenhed. Tak fordi du var der, da vi havde mest brug for det. Og tak fordi du blev ved med at være der helt til det sidste. Vi vil aldrig glemme dig, og dit eftermæle lever videre i de liv, du har været med til at forme. I de familier, der fandt en fremtid i Danmark, og i de bånd mellem Danmark og Bosnien, som du var med til at skabe og styrke. Æret være dit minde. Tak. Tak, Annette. Så vil jeg gerne byde velkommen til Københavns beskæftigelse-, integrations- og erhvervsborgmester Andreas Kiel. Om krigen i det tidligere Jugoslavien, hvor koncentrationslejre blev opført og massakrer ramte landsby efter landsby, sagde Birthe Weiss. Samtidig var der herhjemme en afstumpet politisk debat om flygtningepolitikken,
hvor ellers respekterede folketingsmedlemmer fandt på at sige, at de bosniske flygtninge kun var her på et betalt ferieophold. For mig var vi inde og røre ved kernen af det, der definerer, hvad humanistisk politik er. Jeg var glad for den besværlige opgave med at skabe mental og fysisk plads til mere end de 20.000 bosniske flygtninge. Birte var der for dem, der havde allermest brug for det. Hun gik ikke på kompromis, hverken med sine værdier eller sin medmenneskelighed. Hun stod klar på, hvad humanisme er, og hvad humanistisk politik det forpligter. I en tid, hvor verden igen opleves usikker og brutal, minder hendes stemme os om noget helt grundlæggende. Vi har brug for mere humanisme. Vi har brug for flere politikere, som Birte Weiss. Jeg er kun 46 år, men når jeg hører hendes navn og husker hendes navn, så husker jeg en markant kvinde med kort hår og et stort smil. Jeg spurgte min mor på 82, hvad hun tænkte på, når jeg sagde Birte Weiss. Og hun sagde straks engagement, pragmatisme, og så var hun et ordentligt menneske. Det er gode politiske egenskaber, men endnu mere så er det gode menneskelige egenskaber. På Sortedamskolen der gik jeg i klasse med 2 tvillingepiger, som var flygtninge fra Bosnien-Hercegovina. Jeg har altid beundret deres styrke, for det kan ikke have været helt let, selvom vi var en god klasse. I dag har de og mange andre bosniske flygtninge skabt gode liv her. Det er vi som samfund blevet meget rigere af. Det skal vi være glade, taknemmelige og stolte over, at de er blevet en del af vores fællesskab. Og her har Birte betydet meget. For Birte havde en særlig kærlighed til Bosnien og dets folk, og hun blev et skjold for dem herhjemme. Den kærlighed og den indsigt, den gav hun videre til sin søn, min gode ven Lars Weiss. Det mærkede jeg tydeligt i efteråret, da vi havde besøg af Sarajevos borgmester Semir Efendic. Der kunne man høre hans kærlighed også til landet. I forbindelse med sin 70-års fødselsdag sagde Birte: Jeg er desuden en smule skeptisk over for politikere og ekspolitikere, der planlægger, hvad de gerne vil huskes for. Når man er dybt engageret i noget særligt, synes man, at det er det vigtigste i hele verden. Året efter, der arbejder man med noget andet, og så er det pludselig endnu vigtigere. Jeg synes, engagementets nådegave er et stort privilegium. Og måske sagde Birte faktisk lige der noget af det, hun vil blive husket for. Engagementets nådegave. Engagement. Ikke kun i politik, men i mødet med andre mennesker. Tak for ordet. Æret være Birte Weiss minde. Tak for ordet, for at tage ordet, Andreas, og for en fin tale. Nu vil jeg gerne give ordet til tidligere statsminister Poul Nyrup Rasmussen. Det er jo ikke hver dag, jeg er her, så jeg støder lidt på hjørnerne. Men jeg håber, det går. Jeg kommer lige fra valgkampen, så hvis stemmen er lidt slidt, så det er årsagen. Jeg tror jo, at det vil passe Birte jo ret godt, at vi mødes nu midt i en høj eksplosiv valgkamp. Som jeg husker hende, når vi havde valg i min regeringstid, så stod hun jo der og delte pjæser rundt, og på hendes helt særligt indtrængende, overtagelsesmæssige måde fik hun forklaret sammenhængene, som folk følte sig trygge ved. Der var ikke noget, nu må du forstå, at der var heller ikke noget, ved du hvad, jeg ved mere end du gør. Der var en naturlig kommunikation, der byggede på respekt og indsigt i det menneske, hun har med at gøre. Jeg tror, jeg må sige, at Birte så folk, ikke på en nedstigende måde, men hun så folk på en særlig måde, som gjorde, at hun blev den, hun er kendt for af alle jer og mange flere. Hun var et politisk menneske, socialdemokrat til fingerspidserne. Hun favnede bredt, ikke mindst kulturlivet som hendes hjertebarn. Helt fra hun var ganske ung som journalist,
så hun kulturen som afgørende ballast i en stigende global verden. Som hun sagde, man kan nogle gange kun finde vej, hvis man kender og ved, hvorfra man kommer. Selv i Odsherred, som Birthe og Ove jo havde deres sommerhus i, lagde hun allerede i 1977 fundamentet for egnens kulturliv som medgrundlægger af Stokrosebanden og kulturhuset, Pakhuset i Nykøbing. Det taler de stadig om den dag i dag. Men først satte hun jo sit præg som flittig journalist og skribent ved den socialdemokratiske presse, og ret hurtigt gjorde hun sin politiske entré på den store scene. Jeg kan godt lide, at Birthe er en af de mest fremtrædende figurer på det store portræt af 30 kendte kvindeprofiler i Folketinget, malet af maleren Mia Mørkeberg, og det hænger i den rette sammenhæng lige over for mændenes maleri. Der er meget mere farver på kvindernes maleri, naturligvis. Allerede i 1971 blev Birthe valgt ind i Folketinget for Socialdemokratiet sammen med en række andre profiler, som Ritt Bjerregaard, Helle Degn og Inge Fischer-Møller. Og mændene var der naturligvis også. Svend Auken, Karl Hjortnes, alle Ankers børn, som de blev kaldt i inderkredsen rundt omkring. I starten markerede Birthe sig som aktiv socialdemokratisk modstander af EF. Det var hun ikke den eneste, der var. Jeg tror, at de alle af den årgang var det, bortset fra undertegnet. Nu kom jeg jo også i LO dengang, men jeg var den, der blev mest hånet, fordi jeg ikke var modstander af EF. Det ændrede sig jo, og Birthe så det jo. Allerede i 1980 blev hun formand for Socialdemokratiets særlige udvalg om Europa, og formede faktisk grundlaget for Socialdemokratiets fremtidige europapolitik. Der ser vi en anden side af Birthe. Det kan godt være, hun har et standpunkt til at begynde med, fordi hun synes, det er det rigtige, men hvis informationerne kommer til hende, så tager hun det, og konsekvenserne af det, som hun tog. Og så går hun ind i det med den lærdom og den indsigt, som er så karakteristisk for hende. Jeg synes, jeg må sige, hvis I læser hendes notat fra dengang, Åbent Europa, så slår det mig, hvor langt hun har set, og hvor vigtige værdier hun allerede dengang understreget, som det nye Europa godt kunne have gavn af at læse en gang til. Måske især hr. Orbán og andre af den kaliber. I løbet af 80'erne blev hun mere og mere synlig i forreste række og fik tildelt titlen som næstformand for Socialdemokratiet i 1984. Men igen, tag nu ikke fejl af Birthe. Det var ikke sådan både og. Det var altid enten eller. Det var altid sådan, at man kendte Birthes standpunkt, og det kunne godt være, at det indimellem var kontroversielt, men hvis det var velbegrundet, så holdt hun fast i det. Det gik hurtigt for Birthe. Fra 1981 til 86 var hun formand for Radiorådet, og her ser vi ligestillingsforkæmperen Birthe virkelig slå igennem. Det præger Radiorådets organisation. Da hun kom, var der ingen kvinder i det ledende lag. Da hun gik, var der 12 kvinder i det ledende lag. Konsekvens, handling, overbevisning, og det så vi igen dokumenteret. Snart blev hun formand for Socialdemokraternes ligestillingsudvalg. Hun holdt sig ikke tilbage med at få rykket på tilpælene. Hun gik blandt andet over til Erhvervsudvalget og Erhvervsministeriet og krævede, at danske virksomheder skulle have en betingelse for at få støtte fra det offentlige. De skulle have flere kvinder i de ledende organiserede lag. Det er noget, hun ikke har fået gennemført, men jeg er sikker på, det skal vi da overveje i dagens Danmark, synes jeg. Kønskvotering var også hendes logiske konsekvens af hendes grundindstilling. Og selvom hun var placeret i partiets ledelse ret tidligt, afholdt det hende ikke fra at tage kritiske standpunkter i forhold til den politiske kurs. Og nu kommer jeg til den periode, som jeg jo selvfølgelig kender Birthe mest fra. Den periode, hvor bølgerne gik højt, den periode, hvor kravene til os var størst, og den periode, hvor kravet om sammenhold var mest vidtrækkende og vigtigst. Hun var en stærk kritiker af den nye ledelse fra 1987, som kom til at bestå af Auken og Bjerregaard-fløjen, og da de overtog ledelsen, var det ikke fordi hendes kritik faldt, det forholdt sig omvendt. Det blev til livlige diskussioner hen over bordet, hvis jeg må have lov at bruge et diplomatisk udtryk. Det var ikke lige hendes kop te, og til gengæld
Da der så opstod en drøftelse om, hvem skulle den nye ledelse i Socialdemokratiet blive eller være, så meldte Birthe sit klare valg og støttede mig i den kamp. Det kostede hende jo. Et hvert valg, som hun sagde til mig, har sin pris. Pludselig var hun ikke så populær i den ramme eller i den ramme, men det gjorde ikke indtryk på hende. Man havde truffet sit valg. Hun havde gennemtænkt det nøje, hun tog konsekvensen. Det betød også, at da valget var overstået i året før vi dannede regering, var det ikke sådan, at Birthe forventede taksigelse ud over tak, men hun forventede ikke tjenesteydelser, selvom hun havde taget en afgørende skridt, som havde kostet hendes karriere en hel del. Jeg havde det omvendt, for jeg synes, det var imponerende at se, at hun som en af de ganske få trådte ud af Socialdemokratiets daglige ledelse og valgte den, hun synes var bedst til at varetage erhvervet. Jeg må sige, at jeg aldrig har fortrudt mit nære venskab og mit nære samarbejde med Birthe. Jeg har altid vidst, hvor hun var. Hun var den person i 1992, som jeg spurgte ofte til rådet, når vi skulle træffe nogle svære beslutninger. Som indenrigsminister ser vi igen Birthe med hendes stærke sociale instinkt og hendes analytiske tilgang træffe nogle beslutninger, som er fuldstændig nye og enestående. Noget, som jeg tror er glemt, det er jo, Birthe var den første, jeg var lige ved at sige selvfølgelig, som indførte, hvad vi kalder en udligningsreform. Det skulle da selvfølgelig være sådan, at de rige kommuner måtte betale lidt til de fattige. Det var det, der også var hendes tråd videre frem. Og det, der er det interessante, det er, når man kigger på den udligningsreform, vi har i dag, den er mere kompliceret, men grundformen mellem de rige og de fattige er den samme. Og så er jeg slet ikke antydet det tema fra den nuværende folketingsvalg, men bare lidt indirekte, hvor langt hun så. Det andet hovedområde, som jo det, som jeg især tænker på, og så mange af jer gør lige så, det er jo hendes flygtninge- og indvandrerområde. Jeg siger hendes, fordi hun satte sig afgørende præg her i det her arbejde. I vil vide, at efter Tamilsagen kunne vi jo ikke længere have flygtninge- og indvandrerspørgsmål liggende i Justitsministeriet, så det blev flyttet over i Indenrigsministeriet. Det kom på samme tid, som vi var fuldt optaget af at bekæmpe arbejdsløsheden i Danmark. Vi havde 300.000 ledige, det optog 9/10 af vores daglige arbejde, og oveni kommer så kaos, konflikten, folkemordet, krisen på Balkan. Det kunne ingen demokratisk ledelse naturligvis vende ryggen til, og hurtigt omrokerede ressourcerne i regeringen, sådan at Birthe, hvad hun også bad om, havde de nødvendige ressourcer til at rykke hurtigt i forhold til de store flygtningestrømme, som nu meldte sig. Jeg vil sige, at når jeg ser tilbage på, hvad det var, hun gennemførte, hvor stor et lederskab hun udviste, hvor kontroversielt det var mere og mere i den ene halvdel af befolkningen, og i den ene halvdel især af Folketinget, så står altså tilbage et monument over en flygtninge- og indvandrerpolitik, som vi i den grad må beundre og holde fast i, når vi skal skrive vores historie. Det kunne vi lære meget af. For det første, fordi hun opdagede jo, at de første flygtninge, der kom fra Bosnien, det var som om, de havde flere penge, og de har også været i andre lande i 7-8 måneder, før de kom til Danmark. Og hun opdagede jo også, at fordelingen af flygtninge var afhængig af færgeafgangene fra en polsk havn. Og som hun sagde, det kan ikke være rigtigt, at Danmark skal modtage bosniske flygtninge afhængig af, hvor mange penge de har til menneskesmuglere, og hvor mange flyafgange og havneafgange og skibsafgange, der især går fra en enkelt by i Polen. Vi må tage over, vi må tage ansvar, vi må bestemme, at vi får nogle flygtninge, som har brug for hjælp, som helst skal være i samlede familier, der kommer, og som vi kan sikre et varigt ophold og gode beskæftigelses- og uddannelsesmuligheder. Et fuldstændig afgørende synspunkt, som hun førte helt konsekvent. Hun oprettede et registreringscenter i Bosnien, og hun planlagde på forhånd, hvordan kunne vi nu modtage vores flygtninge fra Bosnien, med henblik på også at sikre en varig, livsvarig ophold og tilværelse her i landet. Det vagte en del undren hos visse kredse i samfundet, men det rystede ikke Birthe. Hun fastholdt naturligvis sit humanistiske netværk, sin demokratiske tilgang og sine grundholdninger, sådan som vi har set det så mange gange før. Så i starten gennemfører Birthe for det første en ændring af Jugoslaverloven, sådan at vi havde mulighed for at modtage vores nye bosniske flygtninge. Hun gennemførte en visumpligt for alle andre
end dem, der blev godkendt via tilmeldingscentret i Bosnien, så vi vidste, at dem, der kom, havde virkelig behov for det. Ellers havde de ikke haft en chance for at få et godt liv. Det var selvfølgelig Birtes hovedformål. Og det sidste, hun gjorde, det var, at hun gennemførte jo så en ny integrationspolitik. Jeg tror, det var Winston Churchill, der sagde kort efter krigen, at så kom der en sort bil kørende ud for Downing 10, og døren åbnede sig, og der var ingen, der steg ud. Den brugte Birte ofte som reference til, hvad der var af integrationspolitik efter Poul Schlüter-regeringen. Der var ingen. Så Birte skaber i virkeligheden, som det andet, en fuldstændig ny integrationspolitik, som også fordeler antallet af bosniske indvandrere og flygtninge efter kommunernes størrelse og kapacitet. Og det betød jo pludselig, at kommunerne stod nærmest i kø for at få lov at modtage bosniske flygtninge, fordi Birte havde indrettet indvandringssystemet og modtagesystemet sådan, det var retfærdigt, det var velbegrundet, det var familier, der fungerede, som kom fra, de var fattige, men de fik en fremtid, og alle folk følte egentlig, de kendte dem. Og Birte går jo i tv, Birte går i avisen, Birte går alle steder og forklarer, hvad der sker, og det er Birtes store fortjeneste, at det er den største modtagelse af udlændinge og flygtninge, Danmark nogensinde har modtaget, som har været så populær som i hendes periode. Det var folket, hun gjorde det sammen med, det var folket, som kunne løfte den sammen med hende, og det var derfor, det blev så stor en succes, som det blev. De skulle ikke holdes længere end højst nødvendigt i hotelskibenes lummer og kahytter. De skulle ud i frisk luft, og de skulle have job og arbejde der, hvor det nu var muligt. Det var en helt ny og reelt fuldstændig omvæltningsintegrationspolitik, hun satte i gang, og det blev i virkeligheden ret afgørende for Danmark og for hele vores måde at arbejde på. Jeg vil så sådan sige om Birte, at det område, hun havde her, var jo et utaknemmeligt område. Ikke til at begynde med, men i løbet af de første 4-5 år begyndte det jo at blive besværligt. Som vi har set i Danmark senere hen, som vi har set i resten af Europa. Der var politiske partier i Folketinget, som syntes, at det her, det var lige, undskyld mig, menneskeværdigt nok. Det var lige fyldt nok med de sædvanlige grundholdninger omkring menneskelighed og medmenneskelighed og nye chancer for alle. Og det var for dyrt, og der kom for mange. Og det gjorde det også, fordi der kom en række mennesker fra Afrika, og det betød, at Birtes kurs der blev mere og mere anfægtet af flere og flere partier i Folketinget. Jeg siger det nu, fordi jeg kunne lade være at sige det, men jeg siger det, fordi det tog også på Birte i den forstand, var der noget, hun ikke bad om og ikke kunne acceptere, så var det selvfølgelig uretfærdig kritik, og det kunne man ikke kalde det andet end den, der kom fra højrefløjen i Folketinget. Og derfor siger jeg det, fordi Birte og jeg så på hinanden, og jeg kunne se, at nu var det tid til skifte. Det aftalte vi, og jeg gik så i gang med at se, om vi ikke kunne få valgt Birte. Det ville hun gerne, og det ville hun også være kapabel til som formand for Folketinget. Jeg giver sådan essensen i historien af hendes liv. De nedslag, som hører sig til. En af færingerne, som var valgt til Folketinget, havde skiftet holdning. Han kunne ikke støtte Birtes valg til formand, og derved blev der lige ansat stemmer mellem partiet Venstres folketingsmedlem og Birtes. Lodtrækningen, det er slet ikke Birtes kop te, og det er slet ikke vores kop te. Birte vandt ikke den lodtrækning, og bagefter samledes vi ude i det stille lokale. Det var inde i ministerlokalet, der var kun os to. Og så siger hun til mig, Poul, nu vil jeg skulle have et glas champagne. Og det fik hun. Og vi kiggede på hinanden, og vi sagde, det her er selvfølgelig ikke sidste skridt, der er taget. Og da jeg fik budet og muligheden for det, blev Birte ny minister i min regering. For var der noget, hun kunne, så var der at beherske et stort område med den garanti og den interesse og den kapacitet, som hun beherskede. Kære alle sammen, bare de her små nedslag i en lang og intens periode for Danmarks historien. En periode, som i virkeligheden nu, i Birtes mindehøjtidelighed, skal være sådan et mærke for os. Hvad mener vi egentlig med menneskelighed, med værdighed, med andre mennesker, der har brug for vores hjælp? Hvad mener vi egentlig med det, udover god og pæn tale? Vi mener det, som Birte handlede, og som Birte gjorde i hendes ministertid, som ansvarlig for den bosniernes modtagelse i Danmark. Jeg er så stolt af den historie, og så stolt af, at det er Danmark, og jeg kan ikke få øje på noget andet land, der har levet op til det niveau, som Birte havde ansvaret for.
Det skal du have tak for, Birthe. Det er jo derfor, vi er samlet her, og derfor alle de mange mennesker, som er udenfor, men ikke lige hører os, ved, at det forholder sig sådan. Og Birthe, da hun ikke længere var minister, da hun ikke længere havde ministeransvar, så havde hun ansvar for noget andet. Så hun altid har haft et nyt ansvar, et nyt engagement, som det blev sagt. Birthe ville skrive historien, og hun har skrevet en enestående bog sammen med Carsten Fledenius om den vanvittige krig. Og bagefter har hun skrevet en bog om, hvad vi kunne lære af krigens arvinger. Jeg mener faktisk, der skal være pligtlæsning for nye folketingsmedlemmer af de 2 bøger her. Og egentlig den er oversat sidste bog til bosnisk, men de 2 bøger skulle egentlig oversættes til europæiske sprog. Og de skulle især oversættes til amerikansk og israelsk, hvis jeg må have lov at sige det. Men i hvert fald, så skal det være sådan. Jeg så, at på Birthes 80-års fødselsdag, sagde hun i et interview, jeg er stolt af at have været minister i en tid, hvor humanisme ikke var et skældsord. Ja? Altså læg vel mærke til, hun siger ikke, hvor humanisme var et fantastisk ord. Hun siger, hvor humanisme ikke var et skældsord. Den der beskedenhed og den der underspillede storhed, der lå i hendes sprog og hendes samkvem med andre mennesker, er bemærkelsesværdig frisk også som den 80-årige, hun jo var der. Jeg skal jo ikke snakke, jeg er næsten jævnaldrende med hende, så jeg er ekstra imponeret, må jeg sige. Det er sådan med Birthe, som jeg har fortalt det. Det, at du gjorde en historisk indsats, ved vi nu alle. Vi skal finde vej i de store konflikter med din visdom, og det er vi der dybt, dybt taknemmelige for. Tak, Birthe, for den indsats, du har leveret gennem hele dit liv. Der er i virkeligheden heller ikke grund til, at vi alle sammen synes, at det her er en katastrofe. Birthe tager afsked med os, ikke fordi hun har ligget på den lade side. Hun tager afsked med os på det tidspunkt, hvor hun er allermest aktiv. Hun har haft et aktivt liv, der har været fuldstændig fantastisk. Og derfor siger jeg ikke på en måde tak og farvel. Jeg siger tak og goddag til Birthe. Du har sat dig et evigt centrum brændemærke, et godt brændemærke, et gyldent mærke på dansk historie, og det tænker vi på dig nu, og vil gøre det i de kommende år. Æret være Birthe Sminde. Tak. Tusind tak, Poul. Jeg vil byde velkommen nu til den næste taler, som har haft tid til os midt i valgkampen. Nuværende folketingsmedlem Ida Auken. Mange tak. Birthe Weiss, hun er en af de kvinder, der altid har været der. Og jeg kan faktisk ikke helt forstå, at hun ikke er der mere. I mine formative år, hvor jeg voksede op, og du var statsminister, Poul, der var det jo sådan, at man ikke kunne sige Birthe Weiss uden også at sige indenrigsminister. Og jeg har det faktisk stadig sådan, at når jeg hører hendes navn, så hører jeg Birthe Weiss indenrigsminister i et ord. Men hun har jo faktisk også både været kirkeminister, forskningsminister og sundhedsminister og dækket en lang række områder. Så som kvinde og socialdemokrat, så må jeg også sige tak til Birthe Weiss for at have banet en vej for alle os og vist, hvor mange områder man faktisk kan styre som kvinde og gøre det med en meget sikker hånd. Og Birthe Weiss var også et forbillede på en anden måde, fordi hun var en meget stærk kommunikator. Hun var enormt god til at forklare ting, hun var selvfølgelig også uddannet journalist og forfatter, men hun gjorde det på sådan en måde, hvor der både var energi, og det var noget, der krævede noget af lytterne, men det var også en meget rolig måde at være på. Så jeg kan huske de gange, jeg har mødt Birthe Weiss, så kom hun ind med en utrolig autoritet, som hun ejede. Ikke sådan en, hun skulle kæmpe sig til, men en, der ligesom næsten boede i hende. Og det tænker jeg er meget forbilledeligt at være på den måde, som hun kunne være. Noget andet, jeg beundrer Birthe Weiss for, det er hendes mod. Fordi det er sådan, at de fleste af vores egenskaber, dem er vi født med. Nogle er smukke, nogle er rige, nogle er sjove. Men mod, det skal man kæmpe sig til. Man skal kæmpe sig til sit mod, og det gør man ved at stille sig derud, hvor man ikke helt ved, om man tør. Og så finder man ud af, at det holder. Og det må have krævet meget mod i 1996 at stå og kigge ned i en masse grav og sige, det skal forme så stor en del af mit liv, som det gjorde.
Hun besluttede sig for, at jer bosnier, I var også hendes. I var hendes venner. Der er en grund til det jer, der holder den her mindehøjtidelighed i dag. I blev hendes hjertevenner, og hun blev det for jer. En, der kunne hjælpe jer. Jeg er ikke i tvivl om, at grunden til, at det er så stor en integrationssucces også med mange af jer, der sidder her i dag, det var for den måde, hun gjorde det på. Hun mødte jer som menneske. Og humanisme betyder ikke, at man er naiv. Det betyder ikke, at man skal sidde og kigge på alt muligt og sige, nå, det er vel nok spændende, det er en anden kultur, fint. Det var selvfølgelig et menneske, der møder et andet menneske og siger, jeg forlanger noget af dig, jeg forventer noget af dig. Du kommer hertil, jeg forventer, at du integrerer dig, bliver en del af samfundet, og så kan du også forvente, at vi tager imod dig. Og vi siger tak, og vi vil være venner, og vi vil bo ved siden af hinanden. Hun vidste også, at derfor skulle vi bo sammen. Hun vidste, at man skulle ikke klumpe folk sammen, fordi så er det umuligt at blive en del af samfundet. Så bliver vi heller aldrig gift med hinanden, og vi kommer aldrig til at leve sammen. Der er meget at lære af den måde at lave integration på. Hun holdt jo også fast i jeres historie på den måde, at hun skrev om den. Carsten Fledelius, der er her i dag, vi talte sammen lige inden jeg kom hertil, og min mor hun sagde til mig, Carsten, ham kan man altid få fat i. Han tager altid telefonen. Det ved mange af jer nok også. Det gjorde du også, Carsten, og fortæl mig lidt om jeres rejser sammen. For eksempel, da I var i Bosnien, og I rejste rundt med bus for at se landet, og der var en, der så spurgte Birte, har du rejst med bus? Hvad med dine bodyguards? Og så pegede hun over på Carsten og sagde, han står der. Og det var jo også en form for mod, må man bare sige, at ture det. Men hun turde også fortælle en historie. Jeg ved ikke, hvor mange i det her rum. Det kan selvfølgelig være sandsynligheden lidt højere i det her rum. Men der er ikke mange herude omkring, der har jagtet krigsforbrydere. Men det har Birte Weiss gjort sammen med dig, Carsten. I tog ned for at finde en mand, og nu håber jeg, at siger det rigtigt, Klutsch, for at finde en skoleinspektør, der udviklede sig til krigsforbryder. Og prøve at finde ud af, I fik fat i ham. Og jeg tror, det var ret sølle, det I fik fat i. I fik fat i en alkoholiseret gammel mand, sådan helt ligesom Hannah Arendt, der sidder og kigger på Eichmann og tænker, hvad er det for noget skravl, der er her? Men også en mand, der prøvede at retfærdiggøre sig selv og forklare helt vildt, hvordan han kunne ende med at tage sine egne lever og ofre dem. Hvordan man kunne ende med at slå sin nabo ihjel. Og jeg spurgte dig, Carsten, hvordan ender man med at slå sin nabo ihjel? Hvordan gør man det? Og det er jo der, humanismen kommer ind igen, for du siger, at det er det øjeblik, at man skralder al menneskelighed af den anden. At det øjeblik, man kan sige, at den anden her, han vil skære halsen over på mig, jeg må hellere gøre det på ham. Fanatismen er det, vi kæmper imod, venner. Det er fanatismen, vi kæmper mod. Det er fundamentalismen, og det er med demokratiet i hjertet. Det er ikke andre mennesker. Det er de fundamentalistiske kræfter. Og her synes jeg også, at der er noget at lære i dag. Fordi vi kan også se fundamentalistiske kræfter, der kommer hertil. Og vi skal turde sige nej til antidemokratiske kræfter, uanset om de kommer fra islamistiske miljøer, eller de kommer fra en amerikansk højrefløj, der vil tage menneskeheden fra andre mennesker. Vi skal turde sige nej tak. Kampen er ikke mellem os og jer. Den er ikke mellem nogen, der er kristne og nogen, der er muslimer. Det ved I ved Gud, hvor alvorligt det kan ende. Kampen er mellem os og fundamentalisterne. Mellem os og fanatikerne. For demokratiet, imod fanatismen. Og derfor vil jeg sige, at den humanisme, Birte Weiss stod for, nej, det var ved Gud ikke et skældsord, for det var næsten en hård humanisme. En, der krævede noget af folk. En, der ikke bare sagde, nå, kom og sæt dig ned og pas dit liv, og så må du have det sådan. Nej, du skal arbejde, du skal uddanne dig. Jeg kan også huske, hvordan hun fortalte inde på Christiansborg, hvor jeg mødte hende. Jamen, jeg synes også, at nogen skulle tage hjem og bygge op igen i Bosnien. Og det kan man bedst, hvis man har levet et godt liv her. Hvis man er blevet demokrat, hvis man har haft gode muligheder. Jamen, det er også dem, der flest, der tager tilbage og bygger landet op. Og det er det, hun stod for at få bygget op der, hvor hun var. Og bevare menneskeligheden i det andet menneske, uanset hvad vi står overfor. Og det står vi ved Gud i en svær situation lige nu. Og det skal vi minde os selv om hver eneste dag. Pas på, at tilliden ikke forsvinder. Samtidig med, at vi skal turde sige fra over for alle former for antidemokratiske holdninger, for de kan ødelægge vores samfund, og vi har brug for, at centrum i det her land, vi kan gøre noget. Jeg spurgte også Carsten Fledelius, hvordan bekæmper man så? Altså, du sagde, Carsten, at kernen i Birte Weiss' spørgsmål, det var, hvordan kunne det være, at man i et lokalsamfund går hen og slår sin nabo ihjel? Og så sagde du, at det hun så svarede, ud over at
den afmenneskeligheden og det, at vi gjorde de andet til et monster, det var, at det vi skulle lære i dag, det var at bygge et folk af normale mennesker. Og det synes jeg faktisk er utrolig vigtigt, at vi skærper os selv inde på midten, bygger normale mennesker, der vil have det her til at fungere, fordi ellers så overlader vi det til to yderfløje, der vil flå hinanden i stykker. Og det må være vores opgave i dag, i Birthe Weiss' navn, at bygge et helt folk af normale mennesker, også mod fanatikerne, passer på hinanden. Så vi må sige, at det kan godt være, at Birthe Weiss altid har været der. Det har hun været i mit liv. Nu er hun her ikke mere, men vi har alt det, hun har givet os. Æret være Birthe Weiss' minde. Tusind tak, Ida. Nu er det sådan, at vi har 2 dansk-bosniere, der vil fortælle deres historier. Bare kort. Jeg ved ikke, hvordan det kommer. Men jeg hedder Elvira, og jeg er født og opvokset i København. Mine forældre kom hertil i slutningen af krigen i Bosnien i 90'erne. De færdiggjorde deres uddannelser her i Danmark og har siden da været en del af det danske arbejdsmarked og er det stadig. Jeg er selv uddannet læge og har også en Ph.D.-grad i medicin og arbejder i dag som læge på en hjerteafdeling. Samtidig så forsker jeg i hjertesygdomme, som er med til at hjælpe en massevis af danskere og vores samfund som helhed. Og udover at jeg ligesom har mit virke her i Danmark, så har jeg stadig forbindelse til Bosnien, hvor jeg aktivt forsøger at skabe bånd mellem de 2 lande, altså Danmark og Bosnien, primært inden for sundhedssystemet, hvor mit håb er, at de 2 lande kan hjælpe hinanden og lære af hinanden, og det er primært i form af at udveksle viden og erfaringer inden for sundhedssystemet. Ja, det var lidt om mig. Tak. Jeg hedder Javida, og jeg er kommet i slutningen af 90'erne, og jeg er uddannet som sygeplejerske nedefra og har taget supplerende uddannelse her. Allerede fra 2004 så startede jeg at arbejde som sygeplejerske. Nu arbejder jeg som klinisk sygeplejespecialist og klinisk vejleder på den afdeling, hvor jeg har været ansat. Jeg kan fortælle rigtig mange gode historier med god integration fra Bosnien. Og jeg er helt sikker på, at rigtig stor rolle har Birthe haft i det. Og det er fordi, hun har kigget på os, ikke som flygtninge, ikke bare som flygtninge, som kommer til et andet land. Hun har kigget på os som mennesker. Hun har ikke glemt, at vi har mistet, eller rigtig mange af os har mistet hjem og håb og tryghed, som vi har haft dernede. Og når du kommer i et andet land, så har du virkelig brug for den her tryghed igen. Og Birthe har åbent døren til os. Hun har ikke åbent døren kun på klemme. Hun har helt åbent døren. Og det har haft ret stor betydning. Fordi når du kommer i et nyt land, så er du usikker. Så tænker du, okay, jeg har haft det derhjemme sådan helt godt og har haft tryghed, og lige pludselig er der sket noget over natten. Så kommer du i et nyt land, hvor du ikke kender nogen. Starter det sådan forfra. Hvordan er det? Er det mine nye venner, eller hvordan det er? Men hun har skabt den her tillid, som mange, eller som alle har brug for i starten. Og jeg er dybt taknemmelig for det, som hun har gjort for os. En anden ting, som jeg vil sige, sådan, jeg arbejder som frivillig også, og det har jeg arbejdet i sidste 10 år, og arbejder med unge mennesker fra Bosnien. Og det er også for, som Elvira siger, på en måde at skabe den her, bånd mellem det danske samfund og os Bosnien. Jeg synes ikke, at et godt integration er, hvis du taler uden accent. Det er, som du har nævnt, man skal leve med demokrati, man skal leve med de værdier, Danmark har, men det behøver man ikke at glemme, hvor man kommer fra, for at være sådan godt integreret. Det var det.
Jeg tænker måske, hvis I sætter det på, når I også har kontakt med Bosnien-Hercegovina, hvordan I ser sådan fremtiden og sameksistensen. Nu, nogle af os har jo som politikere været dernede, og sådan, hvordan I tænker, når I kommer tilbage. Altså nu har jeg senest været dernede i december og skal snart afsted igen her i marts. Og mit indtryk er, at de rigtig gerne vil samarbejde, er åbne for at samarbejde med Danmark. Og jeg har egentlig indtil videre kun haft positive erfaringer og oplevelser dernede. De vil jo også gerne, at der skal være fremgang nede i Bosnien og komme videre på den anden side af krigen. Og det tænker jeg også, de har brug for lidt hjælp til. Og det er også primært derfor, at jeg har engageret mig så meget i, at jeg ligesom hjælper dem på vej, og at de også kan lære fra os og andre europæiske lande, så vi på den måde samlet kan få et bedre Europa. Men jeg tænker, det som da vi blev, jeg vil lige vægt på nogle andre ting faktisk. Jeg tænker, vores integration, at de lykkes, fordi Birte har forpligtet os, at vi skulle gøre noget for Danmark, fordi I har taget så godt mod os, da vi havde det svært. Og jeg tænker faktisk i dag, at der er rigtig, rigtig mange politikere, der kan lære rigtig meget af Birte, og den måde, hun har været på. At man skal huske at være menneske og hjælpe andre, når de er i nød. Og når man tager så godt imod andre mennesker, når man er i nød, så er man ligesom forpligtet. Hun har forpligtet mig, at jeg skal gøre noget godt for Danmark. Hun har forpligtet også mine børn. Og jeg bliver nødt til at fortælle til mine børn, at de er forpligtet til at gøre noget for Danmark. Måske vil spørge om den sidste ting. Nu har Birtes liv har jo også været at dokumentere de her krigsforbrydelser i Bosnien-Hercegovina. Hvordan ser I altså muligheden for forsoning, og hvor er landet i dag, når I er hjemme og hos jeres familie? Vil du sige? Altså nu har jeg jo ikke heldigvis været en del af det dengang, for jeg er født i 96. Men min oplevelse er, at de stadig har brug for forsoning og økonomisk støtte. Landet er desværre stadig fattigt. Men jeg er sikker på, at med et godt samarbejde, så kan man ligesom hjælpe Bosnien godt på vej igen. Så det er ligesom det, der er mine erfaringer med forsoning og den økonomiske tilstand dernede. Vil du sige noget? Jamen det er... Jeg tænker også, at det er både det, men det er også... folk er... Og rigtig mange af dem har overlevet traume. Og der har man også brug for ligesom anerkende, som I har gjort det, som er sket tidligere. Det betyder faktisk rigtig, rigtig meget. Anerkende det, de har været igennem, og fortæller de fortællinger, der er sket videre, så det bliver fortalt den rigtige historie, som Birte har gjort. Det betyder faktisk rigtig meget, udover de økonomiske og de andre støtter, som vi kan alle sammen gøre. Tusind tak for, at I gav tid. Godt, vi vil så småt runde af nu og sige tusind tak for, at I kom. Både jer, der har holdt tale og lavet indslag, og vores musikere, Sanel. Nu er det sådan, at har jeg fået at vide, at Bosniens tradition er det sådan, at man skriver i kondolencebogen til sidst, når man går ud. For I ikke alle sammen står i kø, så har vi også nogle forfriskninger herude i Snapstinget. Ja, vi selvfølgelig sætte pris på, så mange af jer som muligt for skrevet. Den er herover og herude kan man få noget at drikke. Tusind tak for, at I kom. Poul Nyrup Rasmussen, tidligere dansk statsminister, du var med ved begivenheden her i dag. 2 spørgsmål. Hvordan ser du bosniernes integration i Danmark i dag? Jeg må sige, at jeg er så stolt af jer.
og jeg er stolt over, at vi modtog jer. Og jeg er så stolt af at se, hvor fantastisk I fungerer i Danmark. Jeg hilser lige på en veluddannet læge, en af de bedste, vi har i Danmark, som er bosnier, som er kommet hertil, som blev født i Danmark. Og det bekræfter mig i, at den indvandringspolitik, den Bosnien-modtagerpolitik, vi havde i 90'erne, var rigtigt. Vi er jo ved at blive et forbillede for andre lande, der hvis deres land står i tilsvarende situation, så skal vi modtage folk, når de er nødt. Så jeg er meget, meget glad for at se, hvor fantastisk bosnierne fungerer i Danmark, hvor meget de giver os, hvor mange dygtige børn, der bliver født, og som fungerer i Danmark, som de er jo danskere alle sammen, og bosniere på samme tid. Mange tak for det, Poul. Og så et spørgsmål om, du var jo statsminister i 90'erne under krigen i Bosnien. Vil du have reageret på samme måde i dag, som du gjorde dengang, også når man ser Birte Weiss ministertid og hendes arbejde på det tidspunkt? Ja, det vil jeg fuldstændig. Altså vi kan ikke vende ryggen til folkemord eller til uretfærdig behandling, som det skete i Bosnien. Så jeg vil ikke have tøvet et sekund på at sige, Birte, vi to har et mål nu, vi skal modtage bosnierne til Danmark. Det vil jeg have gjort igen. Tusind tak for det, Poul, og for at du kunne være med i dag. Tak for det. Tak selv. Og held fortsat i Danmark. Tak skal du have. Tak. Elvira Silajđa je rođena tek 1996. godine i evo, kakvo ti iskustvo imaš o Birte Weiss? Pa nisam nikad upoznala Birte Weiss, nažalost, ali imam samo pozitivne priče i govore o Birte Weiss. Ona je ipak, svejedno što nisam nikad upoznala, imala veliki utjecaj na mene i moju budućnost i moje mogućnosti, također i za moju porodicu, tako da uvijek ću je se sjećati kao neku pozitivnu figuru u našu historiju za Bosanci vamo u Danskoj. Džavida Ibrahimović Savitović. Evo, ja bih te zamolio da kažete našim slušaocima i gledaocima kako si upoznala Birtu Weiss i kada? Pa davno, ne sjećam se baš godine, ali čula sam, ja mislim, tek kad sam došla u Dansku, čula sam o Birte Weiss. A vidjela sam je, lično sam je upoznala na jednoj manifestaciji, ne sjećam se da li je bio Dan državnosti ili Dan nezavisnosti, zato što je ona uvijek faktički bila kod nas kao gost. Evo kako je bilo, danas smo ispratili našu tetku, kako mi volimo reći, Birtu Weiss, i vi ste pripremili taj aranžman. Reci mi kako je to steklo. Pa mislim da je proteklo dostojanstveno i mirno i ona je zaslužila da ispratimo na ovakav način sa raznim političarima i bosansko-hercegovačkom zajednicom ovdje u Danskoj. Recite mi, ko je sve prisustvovao? Pa bila je tu bosansko-hercegovačka zajednica, bili su njena stranka Socijaldemokrati iz Kopenhagena, bio je bivši premijer Danske i sadašnji političari Ida Augen i načelnik opštine Kopenhagena Andreas Kiel je bio s nama danas, koji je se isto susreo sa načelnikom Semirom Efendićem nedavno ovdje u Kopenhagenu. Jasminka Kamić, ona je član Socijaldemokratske partije i evo upravo iz partije Birte Weiss. Recite mi, kada ste upoznali Birtu Weiss? Pa Birtu Weiss sam upoznala kad sam došla u Dansku 90. godina i prvo ime koje sam mogla da čujem to je Birte Weiss, koja je jedna predivna žena koja je pripomogla našim Bosancima i Hercegovicima pri dolasku u Danskoj. Baš tako i omogućili nam, faktički pružili nam ruku kad je bilo najpotrebnije. Nisu nas prihvatili samo kao izbjeglice, kao što sam danas rekla, nego su nas prihvatili kao ljude. Ljude koji su izašli iz rata, koji su izgubili svoje domove, koji su izgubili svoju možda vjeru u budućnost. I oni nisu nam otvorili malo vrata, znači, nego su nam otvorili širom vrata, da se osjećamo kao kod kuće, bili su pravi domaćini, to bi rekla na naše. Otvorili su nam vrata da budemo svoji, da se ponašamo u skladu s onim
sa našim vrijednostima, niko nam nije namećao svoje, mogli smo da sačuvamo ono što jesmo i odakle dolazimo, ali znači da poštujemo njihovu demokratiju, ali mi smo, ja bih rekla, dobri demokrati, mi smo dobri bili i gosti, fino smo se ponašali, integrisali smo se u društvu i od samog početka smo na svaki način gledali kako da doprinesemo tom društvu, a kao što sam danas rekla, veliku zahvalnost ima baš Beate Weiss zato što nas je ona na neki način zadužila da vratimo na najbolji način cijelom danskom društvu zato što su nam pružili pomoć tad kad nam je bilo najpotrebnije. Danas se rastajemo sa Beate Weiss. Hoće li nam faliti Beate Weiss s obzirom da smo je mi zvali kao naša tetka? Da, naravno, Beate Weiss će nam faliti mnogo i žao nam je što je preminula, ali njezina duša i sve što ona radila za nas će uvijek zaostati kao i što jeste i u historiji uvijek ćemo se sjećati Beate i njezin rad i ovo sve što je Beate radila u 90. godinama se uvijek sjećamo i možemo i sada vidjeti rezultate njezinog rada. Evo, bili smo svjedoci da je Rasmussen bio tu i da je se obratio i govorio baš dobre riječi o Beate. Da, jeste i o Beate i Boga mi isto o nama sve najbolje i da bi isto ponovio što je uradio 90-ih, to znači primio nas ovdje u Dansku koja je izbjeglica zato što smo dobro integrisana zajednica i drago mu je što smo bili ovdje i što smo ostali. Čuli smo da kaže da bi ponovo isto uradio kao što je to 90. godina. Da, baš isto kako je tad uradio, opet bi uradio danas. Šta to znači za našu zajednicu? Pa to je jedan, ja mislim, veliki kompliment, ali mi smo zaslužili da smo radan narod i pokazali smo se s najbolje strane ovdje u Danskoj. Evo šta bi u pola minute rekla o Beate Weiss? Danas, u stvari prije 8 dana, svijet je izgubio jednu ženu, voljenu ženu među nama Bosancima i Hercegovincima u Danskoj, humanitarku, emotivnu ženu i koja je željela da pomogne našim Bosancima i Hercegovincima u Danskoj. I puno će nam nedostajati. Samo za kraj, ako može kratko da mi kažete, da li si zadovoljan našom zajednicom ovdje? Jesmo li stvarno integrisani? Jesmo li stvarno za ovu našu zajednicu i za ovu državu? Pa mislim da jesmo. Mislim da smo najbolje integrisana zajednica u Danskoj i tako ćemo nastaviti ako Bog da i hvala vama isto Meho Ajanoviću što ste uvijek s nama i Hayat televiziji što popratite svaki događaj. Sve najbolje i pozdrav gledalcima TV Hayata. Evo, ali baš kratko, ako možeš jednu minutu da kažeš šta je se to najviše tebe dojmilo zaslugom Beate Weiss i danskog društva? Pa to što je Beate, pa tako što su nas dočekali kao ljude, što nismo bili ograničeni u ničemu, znači mogli smo sve da praktikujemo ono što nama odgovara, sa čim smo došli, ali da ne remetimo njihovu demokratiju. A mi želimo u demokratiji da živimo, tako da mi nismo imali problema i mi smo najbolje integrisano društvo od svih, znači izbjeglica koji su došli u Danskoj, mi se pominjemo kao najbolje integrisana skupina, tako da možemo biti ponosni i mi i naša djeca na to. Džavida, hvala ti na ovom izdvojenom vremenu i svako dobro. Hvala tebi, dragi Meho, što si uvijek sa nama da nas podržiš i da zabilježiš ovakve stvari koje su jako bitne. Hvala puno. Kasnije, ja bih vas zamolio da kažete, evo, vi ste radili sa bosansko-hercegovačkim narodom ovdje, sa Beatom Weiss i sa socijaldemokratima.
Možete li s nama podijeliti vaše iskustvo? To je bilo veoma uzbudljivo i važno. Birte Weiss je veoma brzo razumela o čemu se radi. I također je razumela da jeste jedan bosanski narod i da nije podeljena ni po religijama, ni po jezicima, nego historiska činjenica iz srednjih vekova. Moje iskustvo sa Bosnom tek od 60. godina, kad sam prvi put bio u Bosni, to je bio divna mješavina kultura, ali također jedan zajednički način života i zajedničke vrijednosti općeg i privatnog života. Ja sam se osjećao veoma fino kako će od početka. Evo, vi ste radili sa Birtom Weiss, putovali ste kroz Bosnu i Hercegovinu, imali ste zajedničke projekte. Kako je bilo raditi sa Birtom Weiss? Dosta fantastično. Ona je bio veoma energična i ona je stvarno ona nije bio košljiva. Ona zaista, mi smo živjeli i slavali kod lokalnim kućama i tako dalje. Mi smo privatno gostoprimstvo, to nikad nije bio problem na Balkanu, zato što ima ova posebna gostoprimljivska kultura. To je za nas bio, zaista mi smo to osjećali kao domovina. I to je, kad sam prvi put bio u Bosni na studijama, ja sam imao taj osjećaj, da ja sam odmah bio primljen i ako hoćeš biti jedan od vas, možeš biti, zato što društvo se stvara od ljudi. Ali da se det desilo ovo uvratno i užasno, što je se desilo. To je velika tragedija i zbog toga i za Birte Weissa i za mene je bio pitanje kako je to bilo moguće. Mi smo vidjeli Nemce pod nacizmom kao izuzetak, ali da može ovo da se desi u Bosni. Zašto? Zašto može komšije da se ukidaju i tako dalje? Kako je to uopće moguće? Oni su živjeli zajedno i drugarsko zajedno i onda ubije i djeca, i žene. Zašto takvi barbarizam? Kako je to bilo moguće? Naravno, to je samo bio u stvari manjina ljudi koji su se tako pronašli. Ali to je bio moćna manjina koji je ima oružje i koji ima volja i koji su htjeli da stvare svoje privatne zaštitite teritorije, gdje uopšte nije dao ništa pravo svojim saradnicima, učenicima, komšijama i tako dalje. Kasan, evo pričali smo o Bosni i Hercegovini i vašem boravku. Ja bih vas zamolio da mi kažete kakvi su Bosanci i Hercegovci ovdje u Danskoj. Kako je vaše iskustvo sa Bosancima i Hercegovcima? Oni su veoma dobri. Altså, ja mislim, da to je iz svih grupa koji su se integrirali u Dansku, to je najuspješniji. Ali i to je ima raznih razloga. Prvi, ja bih rekao, mentalitet i odgovornost kod Bosanaca.
Evo da se vratimo zbog skučenosti vremena. Ja bih vas zamolio u pola minute šta bi rekao Birte Weiss? Ja bih rekao isto kao Poul Nyrup Rasmussen, koji je bio njezin šef. I to je da ona je dobar model za nas. I treba da nastavimo i produžimo njezin rad. To je veoma važno i ja sam sretan da u stvari još sam živ i mogu da radim dalje u toj duši. U tom pravcu. Ja. Hvala vam puno na ovom razgovoru i želim vam puno zdravlja i da budete među nama. Vama isto. Hvala.